Vi har Indien, og vi er Lærke, Malene og Emil. Og vi har med Indien. Indien er befolkningsmæssigt verdens næststørste land, lige efter Kina, og de har et areal, der er 3.170.000 kvadratkilometer. Og indbyggertallet, det er omkring 1.210.000.000 mennesker. Det indiske landskab, det kan naturligt opdeles i 4 områder. Vi har Himalaya, der ligger mod nord. Så har vi Gangsletten, som strækker sig i det meste af Nordindien. Og derefter så har vi Deccan-højsletten, som udgør kernen af Indien, som ligger lige syd for Ganges. Og så derefter så har vi kystsletterne. På nær Himalaya, der ligger hele Indien i den tropiske zone, og domineres derfor meget af monsunen. Og fra juni til september, der blæser sydvestmonsunen ind over subkontinentet, altså det der ikke er Himalaya, og så når det blæser ind over der, så over havet, så luften den optager store mængder vanddamp, som afgives, når det regner. Og når det så regner, det gør det, fordi at vindene de tvinges op over kystbjergene. Så i Indien, der ligger sådan en lille landsby, der hedder Cherrapunji, som ligger i delstaten Meghalaya. Og den lille by, den ligger på en skråning. Og i og med, at den ligger på den der skråning, så modtager den mere nedbør end noget andet sted på hele jorden. Så det vil sige, at i gennemsnit, der modtager den her lille landsby, der ligger på den her skråning, 11 meter regn om året. Og så ud over det, så har Indien så meget geologisk aktivitet, at der i mange egne af Nordindien, som jævnligt rammes af jordskælv. Ja, og jeg har så om en kort historisk gennemgang om, hvordan det er blevet styret de sidste par år, de sidste mange hundrede år. Og det er sådan, at Indien de har haft svært ved at klare sig selv her på det sidste, fordi at for omkring 400 år siden, i omkring 1600-tallet, der blev Indien behersket af en masse briter. Det var sådan, at briterne de tog til Indien for at finde noget jord, hvor de kunne lave nogle kolonier. Og lige så stille, så gik briterne hen og overtog magten. Og det har egentlig gjort, at briterne de havde styringen i Indien fra omkring 1600-tallet til, jeg tror det er 1914, eller det er 1914, at Indien selv kom til magten og fik en diktator og blev til et diktaturisk styre. Her ser vi en graf over fødsels- og dødselsraten i Indien mellem årene 1901 og 2001. Her af x-aksen ser man årstallene, og op ad y-aksen ser man, hvor mange der er fødte og hvor mange der er døde per 1000 år fra 1901 og til 2001. På grafen ser vi, at fødselsraten er væsentligt højere end dødselsraten. Altså, der er en højere fertilitet og en mortalitet, som er lavere. Inden for de sidste 10 år er både fertiliteten og mortaliteten faldet i Indien. Her ser vi den demografiske transmissionsmodel. I højre side, det der er rødt, det er kvinderne, og i venstre side, det der er blåt, det er mændene. Nede på x-aksen, den vandrette linje, der er der antal mennesker, og op ad y-aksen, lige under hvor der står Indien, der er hvor mange år man er. Og hvis man kigger på Indien, så går den sådan meget nedad, direkte ned. Det vil sige, at der er flest unge mennesker i Indien. Og det passer også rimelig godt, fordi i Indien, der fødes der i gennemsnit 2,5 barn per kvinde. Og det passer jo meget godt med, at de her børn, de vil jo så være flere end som ældre mennesker, i og med, at ældre mennesker, de ikke bliver født, ligesom der bliver født unge mennesker. Der kommer industri, hvilket resulterer i vækst, og en øget vækst fører til bedre levestandarder og en bedre viden, hvilket giver udsalg i lavere fødsels- og dødselstal. I 1975 til 2000 var befolkningsvæksten i Indien på 1,9%.
De sidste 15 år har den været på 1,4%, og det er et tab på 0,5%. Det bevirker også, at gennemsnitsalder for kvinder nu er på 65,3 år, og for mænd er den på 62,3 år. Sammenlignet med Danmark er gennemsnittet for kvinder 81,9 år, og for mænd er den på 78 år. Dog skal man notere sig, at Danmark er en del længere fremme i udviklingen. I Indien består befolkningen af 83% hinduisme og 11% af islam. Desuden er der kristne og buddhister. Der er ca. 375 millioner børn i Indien. Det er det land med flest børn. Hver 10. barn dør, inden de er fyldt 5 år. Næsten halvdelen af de 0-3-årige er uernærede. De indiske børn har ret til skolegang fra 1. til 5. klasse. 88% tilmeldte, og af dem fuldfører 64% ikke. Det er anslået, at ca. 17 millioner indiske børn arbejder, og 2 millioner af dem er farligt arbejde. Hver 10. barn er handicappet. 3 ud af 4 indiske voldsofre er mindreårige. Hver kvinde i Indien føder omkring 2,5 børn. Ja, livsvilkår for befolkningen i Indien. Og Indien, de er meget kendt for at have stor forskel på rig og fattig. Der bor mange mennesker, som er meget millionære, eller mange millionærer har rigtig mange penge, men som alligevel kan bo måske 2 kilometer væk fra et af de største slumkvarterer i hele Indien, hvor der er rigtig mange, som lider af sult og nød. Samtidig så er Indien et af de mest uhygiejniske lande. I slumkvartererne der er der rigtig mange sygdomme, som opstår på grund af rigtig dårlig hygiejne. Man har en regel om i Indien, det er noget ifølge deres tro, at man spiser med højre hånd, og så tørrer man sig med venstre hånd. Og hvis man så gør noget, som er meget imod ens tro, det kan fx være sex uden for ægteskab, så kan der ske det, at man får den hånd, man plejer at spise med, den får man hugget af, hvilket vil sige, at man skal spise og tørre sig i røven med den samme hånd, hvilket betragtes som at være meget beskidt. Så. Som vi ser på den her model, så er der flest unge mennesker i Indien, som jeg også har nævnt tidligere. Og hvis man så tænker fremad, så vil det være sådan, at der vil være flere og flere unge mennesker i Indien, og når de år så går, så vil der jo også, i og med at der er mange unge mennesker, de vil så blive ældre, så vil der også være, altså der vil komme flere mennesker til at være i Indien, i og med at der er en høj fertilitet og en knap så høj mortalitet. Så i Indien, der har Danfoss valgt at investere en masse penge, i og med at de kan danne en masse energi og have en høj energiomsætning. Og den her energiomsætning i Indien via Danfoss, den er vokset markant inden for de seneste år. Så Danfoss har lavet et mål, der hedder, at de vil fordoble omsætningen hvert 3. år i Indien. Og når Danfoss det kan vokse så meget i Indien, så kan det skyldes, at Indien de fokuserer rigtig meget på at producere og anvende den energi rigtig, rigtig effektivt. Og det er fordi, at det bliver de nødt til, når Indien skal spare penge og sådan noget. Og så er der også den her krise, der har været i EU og sådan noget der. Og Indien de vil simpelthen fortsætte med at have en aggressiv vækst, og de vil have flere og flere mennesker ud og få noget arbejde inden for de næste par år. De har et mål, der hedder, at inden for de næste 10 år, der mener man, at der er millioner af mennesker, som skal løftes ud af den her fattigdom, som er i nogle steder af Indien. Tidligere på året, der hørte vi også lidt om den her Kyoto-aftale, og i og med Indien
De er et land, som udleder rigtig meget CO2. Man kan jo nærmest kigge på billedet og så se på gaden, at der er vildt mange køretøjer, som udleder en masse CO2 bare der. Og de vil jo ikke indlede eller være med i den her Kyoto-aftale, som går ud på, at man skal nedsætte CO2-udslippet. Og derfor der vil Indien så også fortsat, hvilket er ret negativt, udlede en masse CO2 stadigvæk.